Hej med jer. Velkommen tilbage til en daily bit i går. Så er det blevet november måned. Og vi har tre marker, vi skal have høstet i dag. Og nu hvis man kigger op på de her ikoner der, som viser vejrudsigten, så kan man måske se, at der er regnvejr i udsigt. Og hvornår det begynder at regne, det ved man jo aldrig nogensinde i det her spil her. Så måske har jeg det lidt travlt. Og derfor, så har jeg været ud og bruge en forfærdelig masse penge, fordi at Vagn han havde noget dejligt noget på tilbud. Ja, så nu hvis vi lige kigger her. Hey. En dejlig klas majetaske. Sådan en her Vagn på tilbud, ja. Så den napper jeg der lige. Og så købte jeg så lige helt nyt skærbord, og så sådan en dejlig vogn der. Og det gør jeg så, fordi så burde vi sådan rimelig hurtigt kunne høste det der makkeri der. Og nu eftersom jeg har brugt en hel masse penge, så samtidig med, så har jeg så accepteret nogle nye arbejdsopgaver. Og lige nu har jeg så faktisk en arbejder til at køre og lave en arbejdsopgave for mig. Og den håber jeg så lykkes. Men det finder vi ud af. Men nu må vi heller lige få kørt vores vogne i stillingen til vores høstopgave. Og jeg tror også nok, der er noget med, at i dag, så kan vi så sælge noget. Men det kigger vi lige på senere, fordi nu skal jeg simpelthen skynde mig at have høstet de der marker der, inden at det bliver regnvejr. Og nu vælger jeg så lige at parkere de her vogne her. Ved en af markerne her om bagved gården. Og det bliver lige heromme bagved her, ja. Samtidig med, nu sagde jeg lige før, at jeg har accepteret nogle arbejdsopgaver, og jeg har faktisk accepteret to høsteopgaver, og en, hvor vi skal lave noget, var det? Høballer, tror jeg, det var. Nu må jeg hellere komme tilbage til den der majtasker, og så skynder os om på en mark, som ligger den der mark, som vi lavede der, som ikke har noget nummer, fordi at nu tror jeg godt, at eftersom jeg har fået sådan en stor majtasker, at det som der er på den mark her, det godt kan være i tanken på majtaskeren, indtil vi kommer til det, hvor vognen det står. Og det som vi skal høste i dag, det er jo det sidste, som vi mangler, og det er vores sojabønner. Og nu må se, hvor meget vi får ud af det, og også på et eller andet tidspunkt, når vi får det, skal sælge det der sojabønner der, hvor mange dejlige penge, vi kan indkassere for det. Nu igen, så bliver det ikke sådan en mega stor mængde, vi får ud af det, men det er også fint nok. Nu får vi så også lidt mere indtjening i dag, på en måde kan man sige, fordi at jeg mener, at det er noget med, at lige nu så er det tid til, at det er raps, vi kan sælge, og det har vi nu til at lægge på lager, men nu har jeg stadigvæk vores gamle majetasker til at stå hjemme på gården. Og den skal jeg så lige have solgt på et tidspunkt her i dag, så der får vi så lidt penge tilbage der, kan man sige. Men nu tror jeg lige, at jeg starter med at køre herop til det her hjørne her. Og begynder der, fordi at det er sådan, man kan sige næsten et dejligt spidshjørne at starte med her. Og det kunne måske godt være, at man lige skulle have i brems. Lige folde den der majtasker der ud, inden vi prøver på at starte her. Jeg havde godt nok overvejet at bare køre videre med den der gamle majtasker der, som vi havde, men det ville så tage lang tid for at høste de her marker her. Og nu havde Vagn jo den her på tilbud. Nu hvis Vagn han ikke havde haft den her på tilbud, så havde jeg forsøgt med at høste vores marker i dag med den der lille majtasker der, som vi har, men tænkte jeg, at når den lige var lidt billig til salg, den her, så kunne vi lige så godt få fat på den, og den har kørt 7,3 timer, den her majtasker her, og den trænger sådan til lidt service, bilken der er ikke helt fuld, men den kan nemt klare det, som vi skal lave i dag, så på et eller andet senere tidspunkt, så kan vi jo
lave en service på den. Men nu skal vi jo så bare lige have fist de her marker over. På en måde så var det ikke meningen, at han har brugt sådan helt så mange penge på at købe en ny majetaske, og det her det er jo sådan, man kan sige, en mellemstørrelse majetaske, men nu har vi da fordelen i, at når vi skal til at høste nogle marker, så kommer det ikke til at tage så lang tid mere som en anden majetaske, og man kan også sige, at indtil videre, så er vi faktisk også godt på vej med at have nogle gode maskiner, fordi at nu har jeg så ikke prøvet det endnu, men jeg købte jo den der nye såmaskine der også, som er en rimelig størrelse, som man kan sige, at det næste år, som vi kommer i gang med, der burde vi sådan set ikke skulle købe nogle nye maskiner, med mindre at jeg måske besluttede mig for at begynde at rode med nogle andre afgrøder, som ikke har maskinerne til. Den arbejder, som er kørende nu, kører på en mark, hvor at arbejderne er i gang med at høste bomuld, og det er sådan lidt tvivlsomt med den arbejdsopgave på en måde, fordi at den maskine, som at arbejderen kører med, det er sådan en John Deere bomuldshøster, som laver bomulden i sådan nogle rundballer, og jeg har endnu ikke fundet ud af, om man kan tage den sidste balle ud af den der bomuldshøster, fordi at i modsætning til den der Case International bomuldshøster, som er her i spillet, den kan man tømme for den sidste balle, som er i, selvom den ikke er færdig, men det har jeg endnu ikke fundet ud af, hvordan pokker man gør det med sådan en John Deere-fætter der. Og det har jeg så hagen med, at nogle gange, så hvis man laver en arbejdsopgave, og så bruger den der John Deere-bag der, så kan man ikke fuldføre arbejdsopgaven, fordi noget af det der bomuld stadigvæk sidder fast i der maskine der. Men nu i dag, så er det så en rimelig stor mark, som at den der arbejder i gang med at pille det der bomuld der er. Så jeg håber, at det lykkes, fordi at bomuld er også noget, som indbringer en god pris. Og hvis ellers det kommer til at passe sådan rigtig godt med, at der er lidt i overskud, så kan vi ikke sætte nogle penge der, og det er noget, som man plejer at få en rimelig god indtjening ud af. Jeg har også overvejet om, at jeg skulle begynde at have bomuld, men problemet er så bare, at de der bomuldsøster, de er ikke helt billige, de koster en anseelig mængde penge. Så indtil videre, så vil jeg ikke gøre det. Det er dæmmer op ad bakken, det her, det er sådan lige for en lækker trakt her næsten, men der er også en god stigning, vi har på den her mark her. Og nu var det ikke så helt vildt længe, inden at jeg allerede har fået høstet den her mark her, og se, det fylder også godt i tanken, fordi at tanken er sådan cirka ved at være halvfuld nu. Så det er meget godt. Og nu er jeg prøve at se, om det kan jo være heldig, at jeg kan snyde mig til måske at finde nogle flere arbejdsopgaver til i dag. En anden arbejdsopgave, vi har, jeg mener, det er noget, at vi skal høste noget majs, men det er ikke en, som kommer til at give helt vildt meget, eftersom jeg også skulle lege maskinerne, fordi vi ikke har noget skærbord til vores majtasker, som vi kan høste majs. Og det er noget med, at var det 1500 eller sådan noget, ud af det, men nu plejer jeg i hvert fald indtil videre at tage alle de arbejdsopgaver, som jeg overhovedet kan få fat på, fordi at det giver lidt ekstra penge. Om det så er mange penge, det giver, eller det er kun bare lige næsten, man kan sige, nogle få kroner, det er sådan set næsten lidt ligeglad med, men bare vi får noget ud af det, så er det sådan set meget godt. Så blev vi færdige med at høste den her mark her. Så skal jeg så bare lige have putte det her skærebord her op på vognen, og så om til de to andre marker. Det var ikke helt lige det der for vognen, der. Dyt, sparker vi lidt tilbage, sådan. Så var den der.
Så har vi vores næste høstopgave herinde til venstre. Og nu tror jeg bare, at I er sådan helt umotiveret at parkere ude på den her mark her, men det sker jo så ikke noget ved eftersom, at der ikke er noget på den mark lige nu. Og nu tror jeg, at når vi lige har fået skærbordet på her, så vil jeg lige tømme tanken på Maja-tasken her. Sådan. Nu lige prøver, nu går jeg ind på kortet og kigger. Jo, vores udsendte medarbejder kører stadigvæk, fordi at arbejderen kører over på mark 57, så ja. Jeg er meget spændt på at se, hvordan det kommer til at gå med den der arbejdsopgave der, om vi kommer til at tjene lidt ekstra penge på det, også hvordan det passer med de der baller der, men det finder jeg så ud af, om at det bliver succes eller fiasko. Nu er det sådan set bare at køre videre her, og på en måde så er det måske ikke så meget inspirerende i at sidde og kigge på det her, men nu kan jeg så lige sidde og snakke om en ting, fordi at siden sidste gang, så er der kommet, ikke sidste gang, forrige gang er det, som der kom en film. Det var i del 35, kom der et par spørgsmål til, og det var noget angående med, når man laver bygninger her i spillet, eller køber bygninger og stiller bygninger et eller andet sted. Og så var der også et spørgsmål om en maskine. Og det svarer jeg lige på lidt senere, fordi nu er det, der kan jeg lige vise, hvordan at det fungerer. Fordi det er Pau, der har spurgt mig om, at hvordan man vender ting, man bygger. Og det kan jeg så lige vise dem på et tidspunkt. Men nu er det sådan set bare at køre løs med noget høstarbejde her. Start motoren, du. Nu lavede jeg lige en klassisk fejl lige før, fordi jeg lavede faktisk en optagelse lige for lidt siden. Men i fjollerikken havde jeg lige glemt at tænde for mikrofonen, så I ville ikke kunne høre mere af, hvad jeg siger. Nu har jeg fået høstet vores sojabønner, og nu vil jeg så lige køre hjem til gården, og få læsse af, og så bagefter. Hey, det var dumt gjort det der, du skulle ikke køre så langt, Marker. Så bagefter så, hey, kom igen, kør fremad. Så bagefter, så vil jeg lige få fundet en anden Maja-tasker, nemlig den, som vi har lånt for at kunne lave
vores arbejdsopgave. Hvad er det, der lige går galt her? Er det fordi, at jeg skulle endnu tættere på her? Vi tager lige en runde mere. Det er transferativt to vogne efter, så kan man ikke bare sådan lige bakke rundt. Nej. Nu, når jeg får læst af her, så vil jeg lige få... Altså, hallo? Nu hvis man lige skifter over til en rigtig vogn, så kan måske være det hjælper. Fjollak. Ja. Nu er der i hvert fald læst af, så vil jeg lige finde en majtaske frem, som vi kan få høstet en majsmark. Ja, inden det bliver for sent, og inden det begynder at regne. Og forhåbentlig så bliver vores arbejder, der kører på den der bomuldsmark der, også færdig med at høste den mark, inden det begynder at regne. Det finder vi af. Men nu vil jeg lige finde majtasker frem, og så få dem at pukle hen til en mark. Så kom jeg i gang med en høstopgave, og så fandt jeg lige ud af, at det var så ikke lige majs, vi skulle høste. Nej, solsikker. Ja. Så var man lige så glad for, at man selv har fået en ny majtaske, ikke? Ja. Så får man lige nøjagtigt den samme majtaske, som det gamle, vi har. Og så skal man pukle helt ned på mark 61 fra vagens maskinebæks, ikke? Med 20 km i timen. Det tager lige lidt tid, men det er sådan set alligevel. Nu var det ikke sådan specielt længe inden, at jeg er færdig med at høste den her mark her. Og nu kan jeg så ikke lige huske, hvor vi skal aflevere det her henne, men det finder jeg lige. Vi skal også lige have hentet en traktor og vogn, fordi det sprang jeg lige over til at starte med, fordi jeg tænkte, at nu må det hellere. Hvad jeg så fandt ud af. Solsikker, ja. De her solsikker rykker ned. Hey, der mangler lige fire planter herovre, der skal hjem ned. Sådan at det også er vejen nu, hvis det skulle begynde at regne. Og igen, så bliver det spændende at se, hvor meget vi selv får ud af overskud fra den her mark. Nu er det ikke verdens største mark, det her. Og man kan se, at nu er der 62% i tanken på majtasker. Og jeg kan snilt køre den her mark færdig, uden at tanken bliver helt fuld, så det er jo ikke sådan en mega stor mængde på den her mark her, men som jeg plejer at sige igen, lidt har også ret. Nu ved jeg ikke helt, om jeg har lyst til at arbejde for den her landmand igen, fordi det er godt nok nogle usle maskiner, man får stillet til rådighed her. Så får man udleveret en trauter, som kun kan køre 34 km i timen. Så får man udleveret en majstær, som kun kan køre 20 km i timen. Ja. Og nu tænker jeg, når alligevel er skulle den vej her, for vi skal faktisk over på oliefabrikken, så kunne vi lige drible forbi og se, hvordan det går med vores udsendte medarbejder her. Og indtil videre, så ligger der tre rundballer der, men der er noget, og den har en bagpå, og vi så håber på, at der måske bliver en mere, men det ved vi jo først, når at vores venner er færdige her på marken. Jeg håber godt nok... Ej, okay. Jeg synes måske, at det synes til, at vores arbejde næsten lige er færdigt, men der er lidt nu. For jeg håber godt nok, at vi kan trække den afsted, men vi kan gennemføre den der arbejdsopgave, der, så vi kan få nogle moneter ud af det. Men hvis vi ikke får ret meget ud af det, eller hvis vi selv ikke får noget af det, så der er ikke noget at gøre ved det. Indtil videre, så går jeg bare sådan efter, at vi lige kan gennemføre arbejdsopgaver. Om der så ikke bliver helt vildt meget i overskud af det. Af det der bomuld, der er lidt af sig, når du ved. Og så er vi fremme ved oliefabrikken, som ligger lige her. Som jeg kender rigtig godt fra det andet spil, som jeg spiller, fordi at, der ejer jeg selv den her oliefabrik her og producerer solsikkeolie og rapsolie. Nu må vi så se, hvor meget at vi selv får ud af den her arbejdsopgave med ekstra indtjening på den solsikkeolie. Det bliver nok ikke så helt vildt meget. Lidt over 1000. Så på en måde, så er det jo sådan set meget godt. Nu hvis vi så hopper herind,
så kan vi lige så godt lige indkassere vores betaling. Ja, okay. Vi får sådan cirka lige så meget ubetalt for at udføre arbejdsopgaven, som vi fik ud af det, der var overskud. Nogle gange så kan det faktisk godt være sådan, at når man laver en arbejdsopgave, at det man får, de penge man får i, for det, den del af afgrøden, som er overskud, kan være mere end det man får for arbejdsopgaven. Så det er... Okay, og så mister vi jo lige vores transportmiddel, fordi at jeg afsluttede den der arbejdsopgave, men nu kan vi så lige hoppe lidt videre. Det var vores egen majtasker. Det var noget travlerværk. Vi skal have fat i noget andet travlerværk, fordi... Ja, lad os se. Hvor langt kan det være den der? Okay, den har 25% i en rundballe der. Kan den nå at lave en mere? Jeg tror det ikke. Jeg tror det ikke, men nu må vi se. Doink. Nu har vi jo den her JCB Travler, som ikke helt er mansen, vi selv har, som sådan set er tilegnet den her vogn til transport af de der baller der, men nu vil jeg lige tage den her til at starte med, fordi at nu skal vi have igen have klippet noget græs, og hvad skal de gøre her, Nu har vi en stor rive den her gang til den her arbejdsopgave. Okay, så tager vi høvanderen på foran af den her travler her. Og så tager vi slåmaskinen bagpå. Ja, og hvad var det nu for en mark? Det var ikke de der knapper, det var måske lige den her. Jeg skal kigge, hvad det var for en mark, vi skulle høste. Ikke høste for delen da. Mark 15. Mark 15, hvor lige vi har mark 15. Det ligger helt op på hjørnet. Okay. Vi skal klippe græs, skal vi, ja, på mark 15. Hvordan er det mark 15, der er mere? Det er noget med, der kan vi ikke få sådan helt vildt meget ud af at klippe ekstra græs. Hvordan er det? Hvordan er det? Er der en kant, hvor der er et træ, der står i vejen eller noget? Det må vi lige se. Lidt ekstra kan vi godt få ind. Jeg tror nok, at som regel så plejer der at være en rundballe i overskud for den der marked, som vi får penge for selv. Men nu må vi se. Nu vil jeg lige gå videre med det der græs noget der, indtil at vores arbejde bliver færdig med det der bobbelhysteri. Ja. Whoopsie. Pas på nu. Ja, så har jeg lige snydt en hel del, kan man sige. Fordi at, nu er det sådan lige før, at arbejdsopgaven her er færdig, fordi nu er jeg ved at lave det ski rundballer af. Og så skal jeg sådan set bare lige aflevere, så er det det. Og nu i mellemtiden, mens at jeg har klippet græs og vendt græs, så det er blevet til hø og alt muligt andet sjovt. Så er vores udsendte medarbejder blevet færdig med bomuldshøsten. Hvis ellers ikke det lige mangler nogle små hjørner, som lige skal trimmes. Så nu når jeg lige har fået det sidste af det her hø her bøvlet igennem den her ballepresse her. Så prøver vi lige at tage en kig på, hvordan det er gået med den der mark dernede. Og nu er det sådan, nu kan det næsten ikke betale sig, at vi samler det sidste af det her græs heroppe, som er blevet så hy, men nu gør det så alligevel, fordi der kan ligesom ikke blive en balle mere. Og nu vil jeg så lige bare smide den her travler her, så ser man kan få fundet den der bomuldssøster der. Der var den. Ah! Det passer lige nok med, at der sidder en balle i den der bomuldssøster, der er 82% i. Men nu får vi se, om at
Det som vi har, nu ligger der to derovre, og der ligger en der, og vi har en her, vi kan læse af, som sidder bagpå. Der mangler så lige lidt, kan jeg se, lidt små ting tilbage, som ikke er blevet høstet, men det er slet ikke nok til, at vi kan få en balle mere, så jeg er godt nok i tvivl om, at om vi får løst den her arbejdsopgave. På en måde, så kan jeg ikke forstå, hvorfor det ikke er lavet sådan, at man kan tømme den der sidste balle ud af den her bommelsløs. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af at gøre det. Så det er faktisk mig, man har til at sidde tilbage i den der maskine, der, så man ikke kan gøre noget som helst med. De gange, hvor at jeg nogle gange har været heldig, kan man sige, at få det rigtige maskineri til det her bomuldsløft, der så har det faktisk givet en god ekstra indtjening, fordi at jeg plejer som regel kun at acceptere de der arbejdsopgaver, hvor man får den der international, case international fætter der, fordi at så er jeg sikker på, at jeg får noget ud af det, og jeg har faktisk også været heldig nogle enkelte gange, at måske var flere arbejdsopgaver, hvor man skulle høste det der bomuld der, og så har været heldig, at så måske den ene arbejdsopgave, der har været, der har man så fået den der case international fætter, der er stillet til rådighed, og så har jeg så brugt den til at høste de andre marker med også, fordi det her, det er godt nok træls, at det ikke virker sådan, at man kan tømme den helt, fordi det er mig, der hænger tilbage i den der. Men vi må se, om det er nok, til vi kan gennemføre arbejdsopgaven med de der fire baller der, som vi har. Der nu passer det så ikke det, jeg sagde lige før, eller nu har jeg faktisk heller ikke glemt, hvad det var, jeg sagde lige før, fordi at nu er der 91%, som ligger inde i maskinen, kan man sige, men der er kun 51% i den balle, som er, der ligger inde i maskinen. Men nu må man se, om vi kan få det bedste ud af det, og om vi overhovedet får noget ud af det. Så nu skal jeg lige have fat på en trauter og en vogn, og så har de der baller, der ligger der på marken, der er fragtet afsted, og det var noget med, at det vist nok var ved Johnsons Farmers Market, var det ikke? Jo. Og der skal vi faktisk også aflevere de der høballer der, ja. Men nu skal jeg til at sige, det bliver ikke lige nu, jeg får det at se. Jo, det gør det, men det bliver ikke lige nu for mig, at gå videre med de her arbejdsopgaver, fordi at nu skal jeg videre, fordi nu skal jeg ud og pille ud i værkstedet ude i haven, så nu fortsætter optagelserne til det her show her på et andet tidspunkt. Og sådan lige hintmæssigt, kan man sige, så i dag, hvor jeg laver de første optagelser, den her del af en daglig bitte går, det er faktisk den dag, hvor herr Pedersen er på besøg i mit værksted. Så er der bomulds rundballe afhentning. Ja. Nu er det lige blevet på dage senere, inden jeg kom videre med det her show her. Eller nogle dage senere. Ja. Sådan er det jo. Nu skal vi se om os. Det her det er noget, der virker med det her. Det kan vi bruge den her. Kan vi have dem alle sammen? Jeg har faktisk aldrig sådan prøvet at fylde sådan en vogn her, helt så vidt jeg husker. Der kan kun være tre, kan det ikke? Hey, pas på rundballen. Jo, der kan kun være tre. Okay, så må vi jo lige fise hurtigt en tur til Johnsons Farmers Marked og så afleverer de her tre,
og så se, hvor langt vi kommer nu, når vi har afleveret de der tre af de her bomuldsrundballer, som jeg vil lade kalde dem. Så kan vi også se, om jeg tror på, at vi gennemfører den her arbejdsopgave med det bomuld, som vi har, vi kan aflevere, fordi at jeg er ikke helt sikker på det. Jep, nu var det ikke så længe, inden vi er fremmede ved Johnson's Farmers Market. Og for at jeg skal blive glad nu, så kan man jo sige, at så skal vi i hvert fald have afleveret 75% af det, vi skal aflevere for at klare arbejdsopgaven, når vi har fået de her tre baller her smidt af, for ellers så går det ikke jo. Vi har kun en tilbage på marken, så vi skal have mere end 75%. Okay. Vi får ikke fuldført den der arbejdsopgave. Det tror jeg ikke på. Fordi vi har kun 67%. Så på en måde, så kan det faktisk næsten ikke betale sig, at jeg kører tilbage til den der mark der, og henter den der sidste rundballe der, men nu gør jeg det så alligevel. Ja, desværre så den ikke. Det er ikke nok 90%, når vi transporterer. Men der er ikke rigtig noget at gøre ved det, så vi bliver desværre nødt til bare at gå ind og sige, at den arbejdsopgave, den kan vi ikke udføre, selvom det er træls. Fordi der er ikke noget at gøre. Vi kan ikke gør noget som helst, fordi nu prøver jeg sådan lige for en gang skyld igen, jeg prøver at sidde og studere på den der bommelsøster der, om jeg tror det er 7. gang, eller sådan, jeg sidder og kigger på det. Er der et eller andet, du har overset, sådan du ikke kan finde ud af, hvordan man tømmer den der? Man plejer som regel altid at skal tømme de forskellige maskiner ved at trykke på tasten Y på sin computer. Nu sidder jeg og spiller det på min bærbare PC her. Men det virker i hvert fald ikke. Desværre så bliver vi så nødt til at give for tabt med den her. Så det er lidt træls, men det er der ikke noget at gøre ved. Men nu har vi den her tilbage, men vi skal aflevere nogle gasballer. Nej, det hedder det ikke. Det er da høballer for hulen, mand. Det her, det ved vi jo sådan på forhånd, at det virker ikke, og fordi det har vi snart rodet med så mange gange før. Men har i hvert fald fundet ud af, at det er aller sidste gang, jeg prøver at tage chancen med at lave en arbejdsopgave, hvor man skal høste bomuld med den der skide John Deere-fætter der. Fordi at det er spild af tid, ja. Fordi jeg havde ellers lige håbet på, at man kunne sige, at vi mangler kun 10% i at fuldføre vores arbejdsopgave der. Men sådan er det, hvis man ikke har nok til at aflevere der. Så vi havde haft mere end rigeligt, hvis selv vi kunne pille den sidste af de der baller der ud af den der bomuldsøster der. Men der er ikke nok ved det. Og nu er jeg så lige puklet tilbage til Johnson's Farmers Market med de her høballer.
Så er vi da lige tilbage igen. Ja, der vi da, der vi da, der vi da. Og så skal vi se. Nu bliver det sådan helt vildt mange ekstra penge, vi får på det her. Fordi der det her, det plejer ikke at være sådan. Der er sådan mega dyr, det er det. Men vi får nogle dejlige penge for at have klaret den der arbejdsopgave. Du går nok langsom ballevognen der. Sådan, du. Ej, okay. Næsten 2300 i overskud for at sælge høballer. Det var sådan, så det er meget godt. Og så får vi jo 7500. Lidt mere end det. Ja. Sådan. Ikke flere arbejdsopgaver. Og så må vi heller komme tilbage til gården, fordi at vi skal lige have tjekket, hvor mange ting er det, vi har på lager, vi kan sælge. Så jeg lige hopper ind på vores dejlige lister her, og man kan sige, at det eneste, som vi har, vi kan sælge lige nu, det er jo, som jeg snakker om, var det næsten lige i starten af filmen her. Det er vores raps, vi kan sælge, og næsten som altid, så er det bedste sted at sælge det, det er til Goldcrest Valley. Og det betyder så lige, at vi skal ud og køre en tur til en togstation. Og så er det så lige det, hvad for en togstation skal vi vælge. Men nu tror jeg, at jeg tager den som at vi altid plejer at køre hen til. Sådan. Og så skal jeg finde den rigtige her. Der var den. Okay, jeg behøver sådan set kun at have taget den ene af vores vogne med, fordi at jeg mener, det godt kan være i den første, kan det ikke det? Okay. Det kunne de så ikke helt. Nå, men det er jo sådan set også godt nok. Jeg synes bare at kunne huske, at det kunne være på en vogn, men det kunne det så ikke. Men det er også godt nok. Så jo, fisk er det ned, og fordi jeg har læsset af på The Train Station, og så får jeg lige fat i et tog, og så kan vi så se, hvor mange penge vi får ud af det. Så er der tog. Det var det med Davy. Og så kan vi lige så godt lige fylde op. Det tager ikke sådan vildt mange sekunder. Sådan. Og fuld skrue. 50.868. Ikke sådan helt tosse, måske. Nu er der faktisk ikke sådan helt vildt mere. Vi kan lave i dag. På en måde, så kunne vi jo godt jo lave nogle flere ting. Men på den anden måde, så skal vi også have noget at lave nu her de næste måneder, fordi altså nu i december måned, så kommer det jo til at gå meget ud på, at vi skal sælge stort set alt det, vi har på lager, fordi at det er noget med, at det er mest fordelagtigt at sælge næsten alt det hele i december måned, undtagen et for hunden der er over hans hjørne, mand. Det går naller. Kan du se dig for? Se dig for? Hold op, mand. Du drejer det ud foran os. Det var i hvert fald overhovedet ikke min skyld, det der. Nogle gange så er det måske lidt min egen skyld, det går galt, men det der, det var i hvert fald ikke gør. Okay. Men nu har jeg altså på forhånd lovet at komme med nogle små tips om det her Farming Simulator-spil.
Og de kommer så lige her til slutningen i filmen i dag, fordi at jeg bliver lige nødt til at lave en lille tingeltangel-ting, fordi at jeg bliver nødt til lige at skal gemme vores fremskridt i spillet her først, inden jeg lige går videre med at vise nogle små tricks. Eller ikke små, man kan ikke sige det er tricks, nej. Man kan ikke sige det er tricks, men man kan sige at det er noget som jeg ved, som at der ikke er nogen, altså som der er nogle personer, som har spurgt mig om, om jeg ved, hvordan man gør det, og det gør jeg så. Så det kommer lige om 2 sekunder. Nu har jeg lige stillet mig helt ude midt på en mark, ja. Fordi nu har jeg lige vise noget med noget bygningshalløj. Vi trykker lige på P for at gå ind i, hvor man kan købe ting og sager. Ja, så har vi hoppet ned på den der, og så går vi på constructions, ting og sager. Og hvad skal vi vælge? Vi vælger bare en anden fjollet bygning hernede. Måske var det smart, hvis den ikke lige har været så stor, måske, men det er så lige meget. Spørgsmålet gik ud på, hvordan drejer man en bygning? Det er sådan set meget nemt, fordi man trykker på sin højre tast på musen, og så hvis man flytter musen fra side til side, så kan man dreje bygningen lige så meget, man har lyst til her, ja. Men nu er måske i tvivl om, om jeg har forstået spørgsmålet rigtigt. For det kan godt være, at spørgsmålet skulle forstås sådan, om man kan flytte bygningen, man allerede har sat ned på jorden, eller man allerede har købt. Og så vidt ved, så kan man ikke. Nej. Men nu hvis at spørgsmålet gik ud på, hvordan at man vender bygninger, inden man stiller dem, så er det sådan, man gør, man holder. Man klikker på højre musetast, og så kan man så køre musen fra side til side, og så vender man det der sjov der. Nu er lige på vej hen til Vagnens maskinbiks, fordi at måske kan det være, at jeg lige leger en maskine. Det kan også være at købe. Og så lader jeg bare, være med at gennemsvilde. Nu skal vi se, det kommer på, hvor meget det koster at lege måske. Ja, på en måde skal næsten være lige meget, fordi at vi har jo sådan set penge nok, men derfor der kan man godt spare lidt på politikerne. Ja. Fordi at der kommer nogle spørgsmål, som jeg faktisk har svaret på herinde på YouTube, men nu prøver vi lige at tage den en gang mere. Og nu skal jeg hoste, undskyld. fordi der kom et spørgsmål angående sådan en skovbørge-ting. Nu skal vi lige ned til vores, hvor er den? Vi har vores skov, der var det, der er skovting derovre til venstre. Og så kom der et spørgsmål angående om den her maskine her, som jeg har, om det var noget med, at man på tilbud her hos Varm på et tidspunkt. Og så kom spørgsmål om, om man kunne bruge den til at fjerne trærødder med. Og nu skal jeg lige gå en tand tilbage, så kan man se, at hvis man går ind, går hen på de forskellige ting, altså, så op i højre hjørne, det var sådan en ting, som var en, der kunne fortælle mig på et tidspunkt, som jeg ikke lige havde lagt mærke til, at så op i højre hjørne heroppe, hvor min mus fisker rundt her, der står der, hvad maskinen den kan de fleste gange, og der står der faktisk her, at den kan fjerne træstube og buske. Så tænker jeg, buske, okay. Det er jo sådan set lidt sjovt i det, fordi at nu har vi jo sådan set det buske på nogle af vores kanter på markeren. Og nu så går vi på det her, der lige til venstre her. Der står jo faktisk den kante samme. Fordi de sådan sikkert næsten er ens, de to der. Men nu tager vi lige den her. Nu skal vi se. Hvor meget koster det for at lege den der? Hvor meget koster det for at lege dig? Okay. Så prøver vi lige at lege den. Fordi at det jeg lige rodede mig lige før, det var, at nu er selv den her, den virker. Sådan som jeg tror, den gør. Og i hvert fald sådan som beskrivelsen siger, den gør, så skulle den kunne fjerne både trærødder, og så sådan nogle småbusker og sådan noget. Og
der er der lige et sted på en af vores marker, hvor det måske kunne være lidt handy at få fjernet nogle små buske måske. Nu skal vi se om at den her den kunne bruges til det også, fordi det som jeg tænker på, det er, at vi har vores eller en af vores dejligt modificerede marker, dem har vi sådan set en hel del af, har vi herovre bagved, og det var jo noget med at undertegnet Fjollerik kom lidt tæt på sådan et vandløb med at lægge marken ud til. Og der er jo noget busker og noget skrammel der, og nu hvis man lige kunne tage sådan en fætter her, så de kører en tur hen over det, og så det forsvinder, det kunne sådan set være meget smart jo. Ud til det, hvad der sker, når man kører med den her, om den så også. Om den så kun tager bussen, eller om den rykker græsset og muligt andet op også, men nu kan man sige, at nu sker det ikke så meget ved, at jeg måske er lige dumme lidt her, fordi nu har jeg gemt spillet, og jeg kan altid bare ud af spillet, og så starte forfra igen. Nu er det sådan, nu gør jeg det, fordi det her er det sådan en, man kan sige, testforklaringsting. Nu skal vi give en bag ved det træ, så vi ikke ser mere. Prøv lige her. Ja, jeg synes, at der skete noget. Look at that. Ja da. Men vi har altså bare fordelen at sige, at den lige møger græsset nedenunder, så vi faktisk kun får noget jord selv. Men man kan sige, at den spiser helt skidt. Ja. Nu kører jeg lige dribbel herovre bagved. Fordi at det er jo et sted, hvis jeg ellers kan finde den nu. Det er jo et sted herovre, vi har en træstub til at stå. Nu er det ikke nemt at se den under, at vi har afgrøde på marken her måske, fordi at den gemmer sig nok, men det burde være lige her omkring et eller andet sted. Var det ikke lige der, den var? Jeg tror, det var lige, hvad der er. Den var lige der, ja. Hey. Ja, nu er den væk. Problemet er altså bare, at vi har lige lavet en hul i vores afgrøde på marken her. Men jo, sådan en her kan spise træstube, og den kan også spise et buske. Så det var sådan set svar på de to spørgsmål, der var kommet, som kom faktisk til, hvad må det være? Det var del 35, eftersom jeg nu er lidt ude i fremtiden med at lave de her farmasolette film. Ja. Nu lægger jeg bare at køre rundt her. Hvorfor gør det? Fordi det skal jeg sådan set ikke gøre, fordi vi skal bare afslutte spillet. Ja. Indtil næste gang, så må I dem hygge jer.